Okay, alle sammen. Velkommen til min allerførste video, som kommer til at blive en allerlorte video. Jeg skal bare lige starte lidt op. Altså, jeg er nybegynder YouTuber. Det udvikler sig nok lidt hen, men ja, det skal nok gå. Altså, mit navn er Mads. Jeg blev 14 år i går. Tilfældigvis. Ja. Og jeg har tænkt mig at starte på YouTube med kanalen Glem det Gaming. Prøv at se den her. Gå på min kanal Glem det Gaming. Den har jeg tænkt mig at starte på. Den har jeg allerede fået sat sådan lidt op. Jeg skal snart sætte den lidt mere op. Men ja, den har jeg tænkt mig. Og det kommer nok til at gå godt, og nok dårligt, jeg ved det ikke. Det finder jeg nok ud af. Men alt jeg ved det er, jeg må meget gerne subscribe på min kanal. Det kunne være så dejligt, hvis I gad følge med, hvad jeg var rundt og lave. Jeg er meget tit på i weekenderne sen natten. Ja. Så det skal nok gå. Ja, vi skal selvfølgelig altid. Men selvfølgelig også godt lade være med at subscribe, selvfølgelig. Det gør ikke noget, kun hvis jeg har lyst til at se det, jeg laver. Jeg kommer til at spille Global og Offensive, Source, måske ikke så meget, mest Global. Jeg kommer til at spille lidt Rust, ikke så meget, for jeg rage hele tiden. Jeg har kaldt det rage game, fordi jeg altid er så sur. De ulve, der er, de er sindssygt by. Jeg kommer ikke til at spille det her åndssøgt. Og heller ikke League of Legends. Det kan jeg ikke lide. Det kommer til at være de her 3 spil sådan i forløb. Og så skal jeg sådan lidt Ghost Meter, hvis I spørger om jeg vil. I må meget gerne give donationer til mig på Steam. Navn det er Mads #log. Jeg føler mig altid så heldig. Men ja. Det var meget godt. Nu skal det godt derude. Jeg skal nok finde på et navn til hvad I skal hedde. Min fans, jeg har også en Steam-gruppe. I må meget gerne join. Glem det. Det er på tegn. Ja. Jeg må meget gerne join. Der er også flere. Som den her. Det er en YouTube-kanal, jeg er med på. Ja. Det skal nok gå. Flad det nok gå. Ja. Men ja. Som jeg har sagt, ha' det godt derude. Det var bare lige en kort video om mig. Jeg kan sagtens lægge en video hver dag. Jeg kan sagtens så skal være. Det bliver ikke så langt, det bliver til et kvarter, fordi det er nødvendigt, at I bare sidder og ser sådan noget, der kan gå til 25. Det er godt. Så det var det. Vi ses snart igen i næste video, som bliver en også Global Office video. Eller Source. Vi ses.